Hej og velkommen til min podcast. Mit navn, det er Sten, og i dag, der skal podcasten ikke omhandle kræften. Men jeg har fundet et emne, som jeg spekulerer næsten lige så meget på. Jeg spekulerer rigtig meget på al den ufred, der er i verden. Jeg trænger i hvert fald til noget stabilitet, og det må gerne gå lidt frisk. Men lad os da se på, hvad der sker. Stabilitet, det er næsten som et fjernt minde, og hver dag næsten, så kommer der nye udfordringer. Ja, det er ikke sjovt at leve i en verden, som hele tiden forandres og er uforudsigelig. Lad os starte med krigen i Ukraine, hvor Rusland fortsætter sine aggressioner. Det er en konflikt, der ikke kun har konsekvenser for de mange millioner mennesker, som er direkte involveret. Det har også betydning for verdensøkonomien, energiforsyningen og vores følelse af sikkerhed. Ja, det har altså også konsekvenser for dig og mig. Ja, det næste store tema, som jeg også spekulerer meget på, det er vores afhængighed af teknologi. For nylig har vi set, hvordan angreb på datakabler kan ødelægge og lægge samfundet ned. Og i går oplevede jeg selv, hvor afhængige vi er, da de på Vejle sygehus ikke kunne få adgang til patientjournalerne. Det er skræmmende, at noget kan som en adgang til så vigtig, livsvigtig information kan lammes. Og hvad sker der, hvis det her det går hen og bliver normen snarere end undtagelsen? At vi for afhængige af systemer, der er så skrøbelige, at de kan ødelægges med en cybertrussel eller en fysisk handling. Ja, selv lokalt mærker vi også utrygheden. Så sent som i dag modtog vores lokale skole en bombetrussel via mail. Selvom det heldigvis viste sig at være en falsk alarm, så skaber det en frygt, der er svær at ryste af sig. Det rejser spørgsmål om, hvordan vi som samfund skal håndtere trusler i en tid, hvor de kan komme fra næsten alle sider, og ofte er svære at forudsige. Vi lever i en tid med skiftende kriser. Hvem husker ikke coronapandemien? Og hvad har den lært os? Jo, hvor hurtigt verden kan vende på hovedet. Og samtidig står vi over for klimaforandringer, der kræver omlægninger til grøn energi. Midt i alt det her kaos er der en voksende hunger efter stabilitet, efter tidspunkter, hvor vi ligesom kan puste ud og vide, puha, nu er alting i orden. Men hvordan når vi dertil? Er det politikernes ansvar, eller ligger løsningerne hos os selv og vores lokalsamfund? Ja, jeg håber, du har fået lidt at tænke på. Så tak fordi du lyttede med. Og selvom verden kan virke kaotisk og uforudsigelig, så er der tider som disse, at vi skal stå sammen, reflektere og finde veje til at skabe den stabilitet, vi savner. Hvis du har tanker eller erfaringer, du vil dele, så send mig endelig en besked. Ja, til slut vil jeg bare sige, pas nu godt på jer selv og hinanden. Og så må vi jo glædes over, at i den her tid, der kniber det lidt med at få udgifterne til at passe til indtægterne. Men det er jo også en konsekvens af alt det her. Pas nu godt på jer selv, og så høres vi ved i næste episode.